Jeg er så heldig, at jeg er blevet inviteret ud af Niklas på en af hans hemmelige søer, for at se, om vi kan finde et par store striber. Så det er jeg spændt på. Ja, vi skal ud og prøve at fange nogle arbor i dag på en halvstor sø, og lufttrykket det er sådan nogenlunde stabilt i dag, så må ikke, at fiskene de er i humør. Vi skal prøve at se, om vi kan finde nogle arbor, og må ikke, hvis vi lige finder en fisk over 40 cm, så er vi rigtig glade. Det har jeg i hvert fald. Jo, så er jeg i hvert fald glad. Så lad os ud og kigge på det. Ja, lad os gøre det. Se, hvad der gemmer sig derude. Niklas, nu er det en ret stor sø, vi er på. Ja, Hvordan kan det være, at du har valgt, at det lige præcis her, vi skal starte? Jamen, udover at jeg har været ude at scout i forvejen, og jeg har set nogle fisk i det her område her, så er der også et oplagt sted, når det begynder at blive koldt. Vi er jo i december måned, og det er ikke fordi, vi har fået alt for meget nattefrost, men når det begynder at blive koldt, så har fisken, og især de større fisk, en tendens til at søge hen i den her bugt her, hvor at bunden også er lidt blød. Faktisk så kan generelt store arbor også rigtig godt lide blød bund, og den her bugt her, den gør, og nok også den bløde bund gør, at det holder lidt mere på varmen. Ja. Sådan. Det var dagens første. Fin lille arbor her. Og fin farve. Arbor er bare... Jeg synes, det er en af de smukkeste fisk, vi kan fange herhjemme. Det synes jeg bestemt. Ja. Så er der fisk. Også en lidt mindre fisk her. Ja. Og der er den første fisk, vi vedkommende her. En fin lille fisk på 30 cm. Ja, Niklas, vi kommer til at bruge de her ekolod Det gør vi. rigtig meget i dag. Det er en stor hjælp, når man skal finde fisk på en stor sø. Og vi har lavet lidt en opdeling, der hedder, at jeg holder øje med sidescan, og så har du den anden side, der har du det ekolod, hvor du holder lidt øje med de almindelige. Så jeg kommer mest til at køre på den her, som er en sidescanner, som scanner ud til begge sider. Jeg kan se, at vi har 20 meter på hver side af båden. Og det vi kigger efter nu, det er simpelthen enten skygger fra fisk, eller små lyse pletter. Og det giver sådan en rigtig god indikation af, hvor fiskene de står henne. Og jeg har ret stort held med faktisk at kaste direkte til de fisk, jeg ser på sidescannen. Ja, det kan være super effektivt. Det kan være et rigtig, rigtig godt værktøj. Ja. Det er ikke alle dage, du kan se fiskene på det, men for det meste kan du. Jeg kigger lidt på kortet her de sidste par dage, hvor jeg har sejlet rundt og fundet nogle steder, hvor fiskene de gemmer sig. Jeg har markeret med det, man kalder waypoints, som egentlig er et koordinat, der viser, hvor at jeg har sat, at fiskene de står. Og udover det, så kigger jeg lidt på det normale ekko, hvor man kan se direkte ned igennem vandsøjlen, om der står fisk på bunden. Altså noget af det, jeg elsker ved arborfiskeri, det er, at de er mega lunefulde. Og du kan tage ud en dag, og så kan du have helt vildt fiskeri, og så kan du tage ud dagen efter, og så kan du fange absolut ingenting. Og en af de primære grunde til det er, at arbor de har det, der hedder en lukket svømmeblære. Så de kan ikke regulere for trykket, som for eksempel en havørred kan. Den kan bare lukke luft ud, hvis trykket det stiger eller falder. Det kan en arbor ikke. Så den eneste måde, den kan regulere for trykket på, det er faktisk ved at svømme op og ned i vandsøjlen. Så en god tommelfingerregel, det er, at hvis der er lavtryk, så står arborene på bunden og kan godt være sådan rimelig inaktive. Og det samme gør sig gældende, hvis der er store udsving i trykket, så kan de også godt blive meget inaktive. Så hvis du skal have rigtig godt arborfiskeri, så skal du helst have stabilt tryk i en længere periode, og ellers så stort højtryk, der lige har lægget der lidt. Det plejer virkelig at kunne sætte gang i dem. Men det har også meget at sige med, hvor man skal fiske dem henne i vandet. Fordi hvis der er lavtryk, så finder du ingen arbor oppe i vandsøjlen. Så står de alle sammen koncentreret nede på bunden. Og omvendt, hvis der er stort, stabilt højtryk, som ligger og brager løs, så fanger du ikke nogen arbor på bunden. Så er de højt oppe i vandsøjlen og jager meget vildere. Jeg kan faktisk rigtig godt lide at fiske dem, når der er stort lavtryk. De er svære at få til at bide, men til gengæld så er de nemmere at finde. Og hvis du først finder en stime arbor, som står klumpet sammen på bunden, og du får den første til at hugge, så kan du få noget helt vildt fiskeri under sådan hårdt lavtryk, fordi at fiskene de står så koncentreret. Og når man først får sådan en stime op at køre, selvom der er lavtryk, så kan du få nogle
helt vilde minutter. Nu har vi en til igen her, så det er lidt bedre end den anden, tror jeg. Nej, det er det samme. Nogle gange, hvis fisken er lidt træge, så kan det faktisk være en fordel at lade jiggen stå på bunden, så den står som en fisk, der kigger ned med bunden opad. Nogle gange så er det det, der kan give udslaget. At arboren de kommer og samler den op på bunden. Ja, den er god. Den er pænere der. Det var lige det, jeg gjorde der. Det var super fedt. Måske det er en gede. Det er en gede. Udover at fiskene de kan stå forskellige steder i vandsøjlen, alt efter om der er høj- og lavtryk, så skal man være opmærksom på, at på forskellige tidspunkter på året kan de stå forskellige steder i søen. Og nu er vi i december måned, og vandet det er stadig 5 grader varmt, så det er faktisk ikke så koldt, som det nogle gange er i december måned. Og derfor ligner det lidt mere sent efterår, og derfor finder vi ofte arborene på skrænten, for foden af skrænterne. Og det er også lidt det, vi har gjort i dag, afsøgt forskellige skrænter. Alt fra 6 til 10 meter vand, og vi har fundet dem primært på de der 7-8 meter vand. Når det begynder at blive koldt ude på søen, sådan rigtig koldt, så dannes der det, man kalder et springlag, hvor det kan være i pelagisk i midten af vandsøjlen, at der er nogle lommer rundt i søen, hvor vandet det er noget varmere, end det er andre steder. Og når det er rigtig koldt om vinteren, så kan det være der, at fisken de står. Når man har fundet fiskene og fundet ud af, hvor de står i vandet, så skal vi også finde ud af, hvad de vil have at spise. Og noget af det, der er med arbor, det er, at de kan være helt vildt lunefulde. Så derfor så er det en rigtig god idé at have en masse forskellige farver, størrelser, former på din jigs med, så du kan kode dig ind på, hvad det er, de vil have på dagen. Jeg har startet med sådan en lille transparent en her, og fået et par små fisk på den, men vi har også fisket i nogle stimer af fisk, hvor der ikke har været noget som helst, der har villet pille ved den. Så derfor så vil jeg prøve at skifte nu til noget, der har en hel del mere pang i farven, og se om det kan trigge et hook. Det kan både være farven, der gør udslaget, men det kan også være formen. Og arbor, de er overhovedet ikke kostfaktor, så derfor så de kan spise krabs, så noget, der ligner krabs. De kan være nede og spise små blodorm, og så kan de selvfølgelig spise en masse forskellige byttefisk. Så jeg har altid en ordentlig kasse med jigs med i alle størrelser, farver og udformninger, når jeg er ude og fiske arbor. Fordi at nogle gange så rammer du en dag, hvor at det her, det er det eneste, der kan fange fisk, og alt andet du har, det er fuldstændig ligegyldigt. Og når du kommer ud dagen efter, så kan den her være den eneste, der kan fange fisk. Så koden er, prøv sig frem, bliv ved med at skifte, hvis det du gør, det ikke virker. Du skal i hvert fald ikke fiske med den samme avn hele dagen, hvis du ikke får noget på den. Så er der et eller andet galt. Og tit, så er et avnskift, det kan være det, der redder dagen. Og så lige pludselig, så kan du fange helt vildt mange fisk. Så jeg fortsætter med dropshot, men prøver at sætte en anden avn på nu, som har en hel del mere gang i farven. Den sætter vi bare sådan der. Så sidder den der. Og er helt dejligt levende. Så må vi se, om det kan noget. Der er jo lige et rigtig godt juletræ her med nogle arborer. Og man kan se, hvis man går tilbage her på ekoloddet, så kan vi se, at de står her. Det kunne godt være nogle finere fisk. Nu er der fisk under båden igen, så jeg skynder mig at få min dropshot ned. Nu har jeg ramt båden, eller bunden, og så strammer jeg egentlig bare lige op. Så jeg har bare mit blylod stående på bunden. Og så giver jeg bitte små bevægelser. Ikke nogen store ryg eller noget. Men bare lige få den til at stå og hoppe og danse lidt dernede. Det plejer at kunne være rigtig, rigtig giftigt. Især på de svære dage. Der kan det virkelig være en game changer. Ja, Niklas, der fandt vi en rigtig god stime. Det gjorde vi. Men
De vil absolut ingenting. Og vi kunne se på loddet, at vi havde vores jigs lige nede i hovedet på dem. Ja. Og vi kunne faktisk også se, at fiskene de fulgte efter. Ja, men de vil ikke det store i dag. mørket det er ved at få på, og det er ved at være slut for i dag. Det er også ved at blive lidt koldt, og jeg tror ikke på, at det i dag det kommer til at ske efterhånden. Så skal vi ikke bare sige tak, fordi I kiggede med? Jo. Og vi ses næste gang. En 2 kilos igen. Næsen helt mod. Det er sådan, de skal se ud. Super tyk over ryggen. Den får lov til at svømme igen.